Engang blev de kaldt pladevenner, men i dag kan de bedste se frem til store internationale karrierer. DJ's er musikbranchens nye superstjerner. Og nu dukker der DJ-skoler op rundt om i landet, hvor børn og unge lærer at mixe og scratche. Jeg har besøgt den største af dem, Scratch Maker i København. Fra Solrød til København på skateboard og med S-tog for at forfølge den drøm, der ikke kan rummes i hverdagens 9. klasse. Nu må man se, hvad det fører til. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig sådan at få nogle jobs og sådan spille på nogle gymnasier og sådan. Det sagde min lærer og noget. Og når læreren her på Scratch Maker både er dansk og nordisk DJ-mester, når jeg satte boksen til den her mixer, det behøver jeg overhovedet ikke. Så ligger alle verdens dansegulve åbne. Godt. Så. I dag skal eleverne prøve noget helt nyt. De skal lære at lave noget samspil. Ligesom at spille i en bane, hvor der så har hver deres lyd. Kan du bruge det? Ja. Så prøver vi lige at lave et bane her. Og laver den sådan, siger det. Og så anden gang. Det. Ja, lige præcis. Hver elev skal finde et instrument på en plade, og så starter stop grammofonen. Så lyden kommer i samspil med de andres lyde. Prøv bare at lege med det. Det er så vigtigt, at I lytter på hinanden. Prøv at se, om I kan lægge så I ligger oven i hinanden. Men så der kommer noget hele tiden. Det kræver en vis teknik. Teknikken er tæt på at være lige så krævende, som når man spiller på et traditionelt instrument. Jeg har prøvet at lære at spille klaver før, bare sådan derhjemme, men jeg synes, det er lige så svært, vil jeg sige. Til gengæld er perspektiverne store. Det er let at få sine første job. Jeg er altid frisk på at komme ud og give den op og fyre op for en fed fest. 100%. Og mange DJ's har tjent formuer som musikproducer, lyder det fra skolelederen, der selv har spillet på de fleste kontinenter. Der er nogen, som har en naturlig interesse for tingene og gerne vil lære noget. Der er nogen, der har et kæmpe talent, og vi har selvfølgelig også en god del af begge dele her. Så der er helt sikkert potentiale for nogle store karrierer her. Og den har Matthæus fra Solrød fanget. Der er større mulighed for at blive sådan noget med DJ. Kenneth Bager, du har selv været kåret som en af de 100 bedste DJ's i verden. Hvorfor er det, at man kan blive en kæmpe superstjerne ved at stå og hive og slide en bunke gamle plader? Jeg tror, det der er enormt vigtigt, det er, at man er god til at aflæse sit publikum og se, hvilket publikum man spiller for, og så kan man jo lave alle mulige stemninger som DJ, fordi man har jo et kæmpe udvalg af numre, man bare kan vælge og smække på sin CD-afspiller eller på sin grammofoner. Men hvorfor bliver DJ's superstjerner på den måde, som de bliver det i dag? Jeg tror, at det er fordi, at de ligesom kan piske en stemning op i et lokale, og det gør jo, at helt tilbage til den gamle dyd som en rockkoncert, så kan man ligesom piske en stemning op i et lokale, og så kan folk gå lige så meget op som til en rockguitar-koncert, altså hvor folk før ikke gik op til en rockguitar-solo, som de stadigvæk kan, så kan DJ'en lave alle mulige fiksfakserier, som gør, at spændingen og action i lokalet stiger endnu mere. Men hvad er det, der er så sjovt og fascinerende ved de fiksfakserier, hvor man jo dybest set bare står og omformer og roder med andres musik? Er det ikke sjovere selv at komponere fra bunden af? Jo, nu gør jeg jo begge dele, kan man sige, men jeg synes stadigvæk, der er intet, der kan måle sig med, at man står og spiller for en fyldt klub, og så at stemningen bare stiger til kogepunktet. Altså, det er fuldstændig ubeskriveligt. Og hvis man vil være med til at mindes den for nylig afdøde danske stjerne-DJ Kjeld Tolstrup, så kan man gøre det på Store Vægge i København. Selskab med blandt andet Kenneth Bager starter kl. 22 i aften. Og så, det var ikke Peter Tanef, men